Hey YouTube, der er kommet en ny opdatering, det ved jeg sikkert godt, 1.4.6, og der er kommet en opdatering med, at man kan lave fyrværkeri, ligesom jeg har mig her. Det også. Og så vil jeg bare lige vise jer, hvordan man laver det. Okay, første man gør, det er, at man skal have 2 forskellige farver. Det også. Den. Nu bruger jeg bare lige rød og orange. Og så man bare herinde, og så tager man sit krudt, sætter der, så en rød der, og så en orange der. Og så, nej, skal jeg også lige bruge det der, den der ting der. Der. Nogen der. Det gør sådan, det breder sig lidt mere. Altså man behøver ikke at have den der med. Jeg tænker ikke lige kan huske, hvad det hedder. Godt. Sådan. Og så tager man bare dem der. Og så det andet man kan bruge det der, og så sådan noget krudt igen. Det var lige før jeg havde glemt det. Og så gør man selvfølgelig herinde igen. Og så sætter man det der, og den der, og så sætter man den der. Så tager man den her. Kan man bare tage den ned, og så kan man der. Så kan man bare det. Sejt. Wow. Så har jeg så også dem her. Så jeg om vi kan gøre det her sådan. Det skal være hurtigt.